Og velkommen til Purple Reviews, Rasmus her. I dag skal vi smage på en juice fra Big Boy Juice. Og det er den, der hedder Coca Vanilla. Der står om den. Jeg har fundet den inde på numedamp.dk. Der har de lavet en beskrivelse af den. Og der står, at det er en smag af cola med små hint af nød og vanilje. Og så står der også, at det er en blanding, der ud over al forventning vil sparke benene væk under din gastronomiske sans helt igennem fantastisk. Hold nu fest, da. Det lyder jo helt vildt. Nå, den her juice kører man sådan her, og så får man en base på 10 ml med, som er på 18 mg eller på 0 mg. Den tager man og blander over i der, og ryster. Så kommer man så ud med et færdigt produkt på en 80-20 blanding, 60 ml, på enten 0 mg eller på 3 mg. Så skulle det også være på plads. Godt. Men lad os springe ud i en gastronomisk, fantastisk cola juice. Stop. Sat en fumo op med mesh single coil, landet på 0,7 ohm, 24 watt. Så, lad os prøve den. Jeg får en friskhed på den. Jeg får faktisk ikke særlig meget cola-smag på den. En gastronomisk fantastiskhed. Det synes jeg ikke personligt, den er. Ikke på messen i hvert fald. Blød cola-smag, og så en god gang friskhed til sidst, som sætter sådan god ned i ganen til sidst. Det er det, der er på messen i hvert fald. Nej, ikke på messen i hvert fald. Der er det ikke nogen gastronomisk fantastiskhed der. Lad os springe videre, men en blød cola juice, sådan vil jeg sige, med en god friskhed til sidst. Det var det, der var på messen i hvert fald. Jeg satte en Spire Kleito op med en RTA-del, landet på 0,6 ohm, 36 watt. Så lad os se, hvordan den er der. Små hint af nød og vanilje. Nøden synes jeg ikke kan smage i hvert fald, men en lille smule vanilje er der mere, når den kommer på tanken. Stadig en gastronomisk fantastiskhed af en cola juice, det synes jeg altså ikke, bestemt ikke der. Får også det her en svag, ikke en bravende, helt fremme i skoen cola-smag, men en tilbagelænet cola-smag, sådan vil jeg kalde det. Og så en lille smule sødme fra noget vanilje på den her nu. Friskheden er der ikke så meget af på tanken. Nej, det er... Der måtte godt have været noget mere cola-vanilje-smag, når det nu er en Coca-Vanilla. Jeg synes, jeg får mere en god friskhed til sidst, og så en meget tilbagelænet cola, og et lille sødme af noget vanilje-smag, men ikke noget voldsomt i den. Det synes jeg ikke. Lad os springe videre. Jeg har skidt lidt varm. Jeg har sat en Double Vision op med dual coil, landet på 0,26 ohm, 75 watt. Se, hvordan den er så der.
Det er nok den bedste indtil videre. Så får jeg noget sød cola smag på den, men stadig ikke en gastronomisk fantastiskhed. Det er ikke den her derfra. Mangler altså stadigvæk. Mangler sgu noget gastronomfantastisk cola smag på den her. Den er altså ret tilbagelænet. Nej. En og de 75 watt hver før. En sødlig cola smag og så en god gang friskhed til sidst. Det er altså den det er det, jeg kan komme tættest på den her. Man kan også se, det er en 80-20 blanding i hvert fald. Hold da op, det damper godt. Så lige give den en lille smule mere juice, så lad os prøve at skrue den op på de... Hvad bliver det? 96 watt, tror jeg. Så. Lad os se, om det gør noget. Friskhed, det kommer der. Men jeg synes ikke, det er nogen gastronomisk fantastiskhed, den her cola-smag her. Det må jeg personligt indrømme. Det er ikke... Jeg får ikke det, som jeg troede, jeg ville få. Ganske enkelt. En tilbagelænet cola-smag. Lidt mere varme, lidt mere sødme. Og så en god gang friskhed til sidst. Det er altså det, jeg får på den her. Så, ja... Er man til en tilbagelænet cola, med en god gang friskhed til sidst, og lidt sødme på, nu mere varme giver den, så den her Big Boy, eller fra Big Boy Juice, Coca Vanilla. Så, ja. Jeg snupper tanken, og slutter af. Og så skal vi lige huske at sige, at jeg lægger også dit link ned under til. Skal lige huske, det DAFO, skal vi alle sammen være medlem af, og så har vi Purple Reviews på Facebook og på Instagram. Og så hvis I kan lide videoen, så lige like den nedenunder og kom med. Og join ind på YouTube'en. Jeg vil slutte af, og så blot sige, ha' det rigtig godt ud, og op med dampen.